Frederik Vang. 3 point og en sejr på hjemmebane over Vanløse, og vi holder liv i den her drøm og målet om top 6. Først og fremmest, hvad tænker du om de 3 point? Det er sgu vigtigt. Det var det, vi gik efter, og heldigvis så fik vi det til sidst, så det var sgu skønt. Ned fra dit mål af, hvad er det for en kamp, du står og er vidne til? Det er ikke den gønneste kamp. Synes ikke, vi får ikke rigtig sat noget spil sammen rigtigt, men vi kommer alligevel til en del chancer, og får heldigvis scoret på dem til sidst. Så ja, målet til 1-1, det giver lige et boost til sidst, hvor jeg synes, vi har rigtig mange chancer til sidst. Og egentlig mangler bare at proppe den ind, og det får vi til sidst, heldigvis. Og personligt for dig selv flere fine redninger. Hvis man kigger på det her fordelt på spillers chancer, hvad tænker du så om det? Der synes jeg stadig, det fortjener, vi vinder. Vi har mange flere større chancer, end de har. Jeg tager nogle stykker, men det jeg er for. Men jeg synes stadig, vores chancer er større. Hvordan ser du mulighederne for, at vi stadig kan nå op i top 6? Der er tro på det derinde. Jeg tror også på det. Og vi går efter det 100%. Så vi arbejder bare videre.